Klint er sponsoreret af Sønderjyske Ishockey Support. Restaurant Nielsen i Åbenrå og Dansk Autohjælp i Hammelev. Søren, velkommen til WebTV. Tak. En lille status efter cirka 2/3 af grundspillet. Hvad siger vi? Jamen, hvis vi sætter os op i helikopteren og tager det store view, hvad er det, vi har været igennem siden vi startede i august måned, så kan vi jo næsten ikke tillade os at være utilfreds. Kigger vi på stillingen, jamen, så ligger vi, hvor vi allerhelst vil ligge, og kigge ned på de andre hold. Det er klart, i løbet af en lang sæson, som jo stadigvæk kun er en gang halvvejs, hvis vi inkluderer slutspillet, jamen så vil der komme op- og nedgangsperiode for hvert hold. Det er uundgåeligt, og det er også sundt, fordi det gør også nogle gange, at du lige ligesom bliver stoppet op, og ligesom også lige får bliver bekræftet i, eller du lige stopper op og tænker, at de ting, vi nu arbejder med, er det også det rigtige, vi gør? Er det det rigtige spor, vi kører ud af? Er det de rigtige mennesker, vi benytter i de rigtige situationer? Og det er klart, at den sidste måned har selvfølgelig været, hvor vi har været i nogle kampe, hvor resultaterne måske ikke helt har flasket sig. Men som jeg siger, vi har jo hele tiden vidst, at den periode vil komme. Og jeg mener kun på den lange bane, at det har gjort os stærkere, fordi det gør netop det der med, at vi lige stopper op og lige tager en dyb indånding og finder ud af, er det noget det rigtige, vi er i gang med, og gør vi tingene korrekt, og er der nogen, der lige skal have et lille venligt klap på skulderen, og det er der så nogen, der har fået. Så altså alt i alt, så er vi rigtig godt tilfreds. Og i løbet af en sæson er der også skader, der er karantæne, og der er sygdom. Det har vi også været igennem, og er stadigvæk. Det er en del af gamet, og det har så bare været andre, der har benyttet sig af det spiltid, det har fået. Og jeg synes, at det er en sand fornøjelse at følge vores unge mennesker, som vi skal benytte os rigtig meget af i fremtiden. At de viser sig sådan frem, at de, når de får chancen, skyder brystkassen frem og griber den chance, vi giver dem. Det er klart, at spiller i sådan en ung alder, det vil være noget ujævn præstationer til tid. Men vi har tålmodigheden. Hvis de ellers har den rigtige indstilling, så har vi også tålmodigheden. Nu nævner du selv sådan noget som skader og karantæne, og vi har jo lige oplevet, altså vi har jo stadigvæk Villadsen lidt på skadeslisten. 3 dages karantæne til Andrews, og vi har Mikk Jensen kørende rundt som bak dernede. Skal vi have noget forstærkning på baksiden der? Jamen altså, som du selv siger, Mikk han spiller en bakker, har i princippet gjort det siden sæsonstarter. Det var måske ikke lige helt det, vi havde regnet med, da vi sad og planlagde ting i maj og juni måned. Men lad mig lige skynde mig at sige, det er en af fordelene ved at have en alsidig spiller som Mikk i truppen. Men lad mig sige det sådan, at i januar måned vil vi sondere markedet for en bak. Og det bliver ud fra, at vi tager nogle briller på, som først har kigget på vores budget, og dernæst kigger på spillermarkedet, og så finder vi ud af, at punkt 1, er der råd til at gøre noget? Punkt 2, er der spillere derude, der så ligesom passer til det til de midler, vi eventuelt kan finde, og måske også med lidt ekstern hjælp udefra. En spiller, som lige nu har fortid i Sverige, en Lasse Larsen, har han fremtid i Vojens? Men Lasse er en super dygtig fyr og en super dygtig spiller, og det skal ingen hemmelighed være, at jeg har tidligere været i kontakt med Lasse, og jeg har også snakket med Lasse i den situation, han har været i. Men hvis vi også skal være realistiske og kigge tilbage på det, jeg lige har omtalt om os, altså vores udvikling af egen danske spillere og unge spillere, jamen tog vi en Lasse Lassen herned, jamen så ville det gøre, at andre skulle sætte og kigge. Det er en ting, noget andet er, at vi heller ikke har økonomien til det her midt i sæsonen. Men hvordan det ser ud fremrettet, det skal man aldrig kunne sige i den her branche. Men mit realistiske bud er dog, at han nok gør sæsonen færdig her. Har du ellers noget, du vil tilføje her til sidst? Nej, ikke andet. Og det er som andet også rigtig, rigtig vigtigt. Først og fremmest vil jeg takke for den utrolige opbakning, vi har fået til alle kampe her i SC Arena. Og ikke mindst også alle udkampe. Der er altid lyseblå trøjer, nogle gange flere hundrede, andre gange både 10 og 20, men altid gælder det, at vi kan høre dem. Altid gælder det, at de er et super humør og danner en ramme, som spillerne sætter stor pris på. Så glæder vi os til at slutte året af med et ordentligt brag. Først med supporterne, jeres nytårstafel, hvor jeg håber, der er rigtig stor opbakning til.
og så håber jeg, at vi kan slutte året af med Mané og slå Odense, fordi det er vist noget med, at vi har en lille revanche til det gode. Tak skal du have. Det var så let.